Anden weekend i juli var der traditionen tro marked i Ørbæk. Og igen i år valgfarede tusinder af fynboer til den lille østfynske by. Kom over og se, hvad vi har. Kom over og se, hvad I får for pengene. Det vil sige, bare det er nummer på, så må I tage lige, hvad I vil. Værsgo. Det er Fyns største folkefest. Det er et marked, hvor man kan opleve alt lige fra krammer. Vi har 4 km krammerfacader. Vi kan opleve Tivoli. En væld af udstillinger og ikke mindst en hel masse koncerter hen over weekenden, som jo er gratis. I år holder vi markedet for 35. gang i nyere tid. Men markedet ligger jo længere tilbage, helt tilbage til starten af 1900. Men i år holder vi markedet for 35. gang. Det er alle krammere. Det er folk, der vil sælge tøj. Det er folk, der vil sælge gamle ting. Det er værktøj. Alt. Man kan sige, at de gamle ting er måske ikke så udbredt mere, som man kunne ønske. Men det er måske den vej, tiderne går. Men det, vores ansvarlige for krammer gør et stort arbejde i at skaffe så stort et udvalg som muligt. Vi kommer på Ørbæk Marked hver eneste år, ja. Og vi er også på Egeskov, og vi er også på Kældsted Marked, og vi er under Broen, og vi er Fredericia. Og så holder vi os selv til Sønderjylland. Vi har jo mange gode oplevelser sammen med kunderne, og vi har 70% af vores kunder, det er jo sådan set faste kunder, vi har. Det er rigtig godt selv på Ørbæk Marked. Den udvikling, vi har oplevet, det er jo, at markedet stille og roligt vokser så større. Men det er også de ting, der kommer ud over. Det er musikken, det er udstillingen, og vi forsøger at skabe så mange ting som muligt, så det er interessant for vores gæster at komme. Og den udvikling, der som måske er på det, det er netop, som jeg sagde, det er de gamle ting, er måske sværere at finde. Oplever vi 100.000 til 120.000, men vi kan se i år, at fredag aften, altså i går aftes, og så i dag er der enormt stor interesse for Ørbæk Marked, så jeg vil tro, at vi kommer højere op i år. Vis noget, køb en t-shirt, få den skrevet her af Linse selv, og så synes jeg bare, at vi skal springe ud i det. De næste 2 timer er der altså mulighed for at komme herop, få en autograf, få taget billeder, og også få skrevet på sin nye t-shirt måske. Og Ørbæk Borgerforening er jo ansvarlig for Ørbæk Marked, men Ørbæk Borgerforening gør ikke det her alene. Vi har rigtig mange frivillige hjælpere, som gør et kæmpe arbejde i at få den her fest til at fungere. Uden dem, så kunne det slet ikke lade sig gøre. Og de arbejder for foreninger rundt omkring, hovedsageligt fra tidligere Ørbæk Kommune, altså lokalområdet her, men vi har også fra andre steder i Nyborg Kommune, og også fra Gislev i år. Og de tjener penge til deres foreningskasse, så de har mulighed for at skabe en masse aktiviteter resten af året, for de penge, de tjener på Ørbæk Marked. Så har jeg også en tro på, at det, vi skaber på markedet i de her dage her, de 3 dages fest, vi holder her, det skaber et sammenhold og et ejerskab for især lokalområdet her, som gør, at Ørbæk jo har ry for at have et rigtig højt aktivitetsniveau og et stærkt foreningsliv. Og det tror jeg også helt sikkert, at Ørbæk Marked er med til at skabe. Hvorfor er I med her på Ørbæk Marked? Jamen det er vi hver år. Vi bliver inviteret herud af markedsfolkene. Vi har det der fine bassin, vi kan sejle rundt i. Så det stiller vi op herude. Alle leger med computer og computerspil i dag, men vi sidder og bygger skib om vinteren og alt sådan noget der, så det er rigtig fint. Det er nogle barndrømme, tror jeg. Mange af de skib, der står her, de er jo lavet der i 60'erne. De er jo både 30 og 40 og 50 år gammel, mange af de skib der. Det laver vi som børn, men der har vi ikke råd til fjernsyn, og nu er vi pensionister, så er der lidt på gidsbunden. Ikke fordi det er et krammerparti, men det er fordi det er en rigtig god lejlighed til at få snak med folk, og folk er i godt humør til at få en stille og rolig, uforpligtende snak. Vi vil fortælle lidt om vores politik, hvad det er for nogle ting, vi bedriver, og nu vil vi også gerne fortælle lidt om, hvad vi har opnået i byrådet i den tid, vi nu har været der.
Der er nogen gange imellem, men det er balloner og vindmøller, der går mest det her. Wow, det var rigtigt! Vi er her hver år, og det er selvfølgelig, vi er. Og i år er vi jo den eneste parti, der er repræsenteret fra Rød Blok. Socialdemokratiet og SF har været lige i år. Vi snakker med en masse mennesker, og det er rigtig godt forum at få folk at snakke med. Jeg tror bare, at vi generelt så... der er jo ikke, ja, der kommer jo en finanslov, og der er spørgsmål, vi kommer til at svare på. Og hvad vi gerne vil med finansloven. Så er det generelt at tale med folk, som der er nede på jorden. I stedet for at kommunikere med dem i pressen og læse brev. Så kan vi få en personlig tale og snakke med dem her. Så går I den vilde jagt. Sammen med dig, og så i samme tag. Jeg har boet ved en anden over hele mit liv, og set mennesker komme og gå. Og set mennesker komme og gå. Sidste år udbetalte vi lige omkring 500.000 direkte, altså man kan sige, som de havde tjent på Ørbækmarkedet. Og derudover kommer der jo så, hvad man deler ud resten af året. Sidste år donerede vi op mod 1 million til Ørbæk Midtpunkt i forbindelse med et motionscenter og aktiviteter op i den nye hal, vi har fået. Så man kan sige, lige up front, der udbetaler vi temmelig mange penge til foreningskasserne, men så er det også sådan, at man som forening kan søge resten af året og fordele i de penge. Det er jo sådan, at Ørbæk Marked hvert år er godt hjulpet af en kæmpe stor lastbiludstilling. Vi er så privilegerede, så at over 100 lastbiler, og for den sags skyld trokker, altså chaufføren, har lyst til at bruge en weekend på at vise deres lastbiler frem. Og den gode historie er jo, udover at de selvfølgelig kommer og skaber en enormt flot udstilling, det er, at de hvert år skaber et overskud. Det overskud, de laver i den bar, de har nede i deres udstillingsområde, det vælger de at donere til OUH, til børneafdelingen, til Tryllebjerget. Og sidste år, hvis ikke jeg husker helt forkert, så donerede de omkring 28.000 til børneafdelingen derinde. Det gør, at de har mulighed for at købe PlayStations og andre ting, som når de her børn de, desværre ryger ind og ud af sygehussystemet, har mulighed for at få nogle andre aktiviteter. Det skal borgerforeningen, eller for den sags skyld Ørbæk Marked, ikke tage æren for, men jeg synes, det er værd at nævne, og jeg synes jo også, at den gode historie er det, at Ørbæk Marked er med til at skabe rammerne for, at trokkerne får den mulighed, og det synes vi er rigtig flot. Det er vormanden, det der, jo. Som du kan se, så er det en udstilling med lastbiler, som startede for 11 år siden, og... For 11 år siden var det meningen, at vi bare skulle komme og vise, hvad det var, vi lavede til hverdag. Og det første år kom der 12 biler. De har så grebet en del om sig siden, hvor jeg med skiftende partnere har lavet det her udstilling. Og for 4 år siden, der fik vi muligheden for at lave det om til en forening, som vi har kaldt Tossede Trokkere. Og Tossede Trokkere, det er nok meget betegnende for det vi er, fordi at vi scorer ikke noget på det. Vi giver hele overskuddet væk til OUH's børneafdeling, Tryllebjerget. Og det gør vi i september måned, hvor vi tager ud og afleverer al overskuddet herfra fra lastvognsudstillingen. Kun fra lastvognsudstillingen. Det gør vi, fordi at vi synes, at de børn, der ligger på sygehuset i lang tid, de har problemer med at få tiden til at gå, og også de forældre, der kommer sammen med de børn der, har også en hel masse tid, som de skal have slået ihjel. Med de beløb, vi giver, er det selvfølgelig ikke specielt meget, men det er dog et anseligt beløb alligevel, at vi kører ud og afleverer, synes vi jo. Og det er jo så den ene ting. Den anden ting, der er i det, det er, at når vi kommer ud med lastbilerne i september måned, får de syge børn, de får lov til at komme op i lastbilerne. Og det er en fryd at se sådan en stor, hærdebred eksportchauffør, eller hvad han nu måtte være, stå og sætte et barn op i den lastbil, som der ingen sko må komme i, der må ikke komme noget skidt i, eller noget som helst. Og han gør det uden at kny. De børn, de må gøre lige, hvad de har lyst til i de lastbiler der.
det gør det hele værd. Overskud, det skaffer vi ved nogle entrébilletter, og så det, vi sælger i baren. Overskud af det, vi sælger i baren, som vi køber af Ørbækmarkedet. Det, at folk de kan opleve, det er lastvogne lige fra, vi har lastbiler lige fra omkring 1950, veteranlastbiler. Så har vi amerikanerlastbiler, så har vi eksportlastbiler. Men fællesbetegnelsen for langt de fleste af dem, det er, at mange af dem, de kører omkring 3.000 km om ugen. Og uanset hvor pæne og flot de er, så kører de stadigvæk 3.000 km om ugen. Eller mere, nogle af dem. Nogle af dem er der to mand på, så det kræver virkelig sin mand at holde dem så fine, som de er. Og jeg synes, vi har nået et rimelig godt resultat over alle de år, at vi har været her. Og det er lykkedes rimelig godt, synes jeg.